godt være det, men det kan det er ikke sikkert, at det er sådan noget. Det går. Hun er simpelthen forfærdelig. Ja, gør det lige i øjeblikket i hvert fald. Men var det, du ville have haft, at jeg skulle tage med det kamera? Nej. Det var bare, at du også tog billeder, fordi hvis jeg nu ikke kunne det her, men det kan jeg jo godt. Åh, nu bliver det i hvert fald lidt rystet, det her, men...